Halløjsa, og velkommen til endnu en episode Ark Survival World Scorched Earth, hvor vi jo spiller inde på Chris' server. Og jeg har ladet mig fortælle, at vi har fået endnu en YouTuber herind, så vi er nu tre YouTuber. Nemlig Comkeen. Han har også begyndt at lave serie herindefra, har jeg set. Så det er super fedt. Men i sidste episode, der døde jeg bare helt vildt. Og det lader lidt til, at alle andre, som har startet op herinde, de har været lidt mere heldige med ikke at møde 5.000 rovdyr, og måske finde noget vand ret hurtigt. Så der var jeg nok bare lidt uheldig. Der gik ikke ret lang tid. Jeg fortsatte med at spille en lille bit smule efter første optagelse, og så kom jeg til det her sted, hvor jeg er nu. Og så fandt jeg noget vand. Og det er faktisk og et vand uden rovdyr. Men I kan godt se, at der er lidt mørkt der. Det skal jeg nok lige vende tilbage til. Så fik jeg lige bygget mig et hus og lige craftet på tools. Og det her skilt, det kan jeg ikke lige huske, var her. Nej, men det kigger vi lige på om øjeblik. Det ser godt nok spændende ud. Nej, men vi har vand lige ved, hvor vi bor. Ah, det er dejligt. Og der er forholdsvis fredeligt. Så jeg har bygget et hus her. Når jeg siger forholdsvis fredeligt, så er det faktisk fordi, at jeg har været blevet slået ihjel, mens jeg har været lukket ud. Og mit hus var mere eller mindre raseret af en Terrorbird level 20, kunne jeg se, da jeg lukkede ind. Den havde nakket mig. Men skal vi se engang, hvad hedder det? Det må jeg undskylde. Jeg plejer altid at have sådan nogle ting klar, inden jeg starter optagelsen, men jeg har lige glemt det der. Men jeg bygger mig et lille hus, og jeg er her, og jeg har ingen idé om, hvor jeg er i forhold til nogle andre, der er herinde. Så det er lidt spændende. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor Comkeen han er, holder til henne heller. Andet end, jeg tror, han holder til ved et af de steder, som vi fandt, da vi spawnede ind de der 50 millioner gange der sidste gang. Men vi skal i gang med at spille noget Scorched Earth, og det har virkelig kriblet fingrene for mig bare for at gå ind og spille, for jeg synes virkelig, det er så fedt. Prøv at se et landskab her, det er jo sindssygt fedt. Og nu har jeg fået et level. Lad os se en gang. Jeg er blevet level 16 efterhånden. Vi tager lidt mere movement speed. Jeg kan godt lide movement speed. Så kan jeg løbe væk fra mobsene. Men i dag, der skal vi have fat i noget udstyr, og så skal vi simpelthen, vi skal have sådan en derovre også. De skulle være ret søde, har jeg hørt. Sådan en skal vi have tæmmet også. Ja, det bliver fedt. Men lad os lige se her. Gave til Svik. Er det en fælde, mon? Det kunne godt være, at det var en fælde. Lad os se engang. Hvad er der i? Sådan en glaskrukke. Den er god. Og nogle bedøvelsespil og en bue. Og en arbejdstegning til en oilpump, og en pisk, og boomerangs. Boomerangs. Jeg vidste godt, at man kunne lave dem, fordi jeg har set en lille smule videoer, men ikke ret meget. Kan vi øde det? Det kan vi godt. Lad os lige se, om vi kan smadre det her. Det er nok min økse, der går først. Ja, eller min hakke, mener jeg. Så jeg prøver bare øksen. Øj, den latterlig DPS, jeg har. Okay, det kan være, at jeg bare gør det på et andet tidspunkt, når vi har fået noget metal tools. Men vi skal da lige have prøvet den der boomerang der. Jeg har ikke rigtig set så meget YouTube. Jeg har set en lille bit smule, bare for lige at have en idé om, hvad der er. Men jeg har ikke set så meget. Og så skal jeg nok måske samle mig nogle bær, for der er noget med de her, de skal have bær. Så skal man ikke have noget i hænderne, nej. Make your berries. Jeg har også fundet ud af, at der er nogle sådan nogle store, ligesom, jeg ved ikke, kæmpe myg eller et eller andet, som flyver rundt, og som giver vand. Det vidste jeg ikke. Men det fandt jeg ud af, efter jeg stoppede optagelsen sidste gang. Ja, der er sådan en der. Vi vil se, om vi kan finde ud af at få den ned. Det er noget med. Okay. Det var ikke sådan der. En gang. Okay, der kan du godt gemme dig inde jo. Ramte jeg noget? Okay, det er bare virkelig skrælt, eller hvad? Hold da. Okay, de er lidt oppe på dupperne, fordi at jeg lige kom til at slå en af dem. Sådan der. Nu slår den måske ihjel. Nej, det gjorde jeg ikke. Den er fint lige.
Jeg tror, det går ret hurtigt med at tæmme dem her. Og hvad skal vi kalde den her for? En vild handjeboer. Ah, så hurtigt går det heller ikke. Jeg synes, ja. Men det er godt nok. Vi tæmmer lige den her. Vi skal lige have sådan en lille bandit her. Og hvad havde vi fået mere? Vi havde fået en pisk. Det skulle være ret sej. Og så har vi fået et vandglas. Den er i hvert fald en klar fed ting at have med. Og jeg løber stadigvæk også rundt uden tøj på. Lad os gå hen og få fyldt vandglasset op. Vi kan godt lade den der ligge. Det er ikke liv eller død. Jeg synes bare, det kunne være meget hyggeligt. Hvorfor kan vi ikke? Åh, det kan vi ikke her. Vi kan ikke fylde vandglasset op i sådan en her. Det skal vi have bygget os en... En hvad hedder sådan en? Jeg må hellere lige lære den der, for den skal jeg også bruge. Skal vi se en gang. Mens vi venter på, at den bliver tæmmet. Kogegryde? Nej. Vi skal nok lære nogle af de nye ting. Bolagen kunne være meget smart at have, men lad os lige se, om der er noget, vi skal bruge vores Ingram Points på. Den der, den kræver stor opbevaringsboks eller cementlig. Okay. Sådan der. Så skulle vi kunne lære den. Okay, den stor opbevaringsboks kan vi så ansynligt. ST. Okay, sådan der. Sådan. Så har vi lært den. Det blev vi så nødt til. Okay, fair nok. Der er så mange nye ting i det her. Adobe, hvad er det for noget? Adobe Word? Nej, nu kom vi vist lidt for langt, gjorde vi. Vi skal have den her vandting der. Godt, lad os så se en gang, fordi den skal vi virkelig have. Cementlim. Ej. Og jeg kan ikke huske strå, cementlim, det er det eneste, der er. Cementlim, det er virkelig, det er vi lidt presset af, fordi det kan vi bygge, har jeg lært at lave? Nej, det har jeg heller ikke. Vi skal også have lært at lave en mortar and pestle, så vidt jeg husker. Det er godt nok lang tid siden, det er meget fedt, for det er faktisk lang tid siden, at jeg har skulle lære de her ting her. Sådan der, så kan vi bygge sådan en. Der skal vi have noget læder og noget sten. Måske har jeg noget af det, og måske skal vi lige gå og se til vores dyr. Som ligger, hvor han lavede den? Herovre, ikke? Jeg er også ved at være sulten, kan jeg se. Hvor i alverden skød vi den nu ned hen? Og derovre, ah, den er derovre. Ah, fedt, den er blevet tæmmet. Ah. Hvad skal du hedde, lille ven? Jeg tror, jeg vil give den her navn. I skal nok få lov til at være med til... Spire Vip. I skal nok få lov til at, hvad hedder det, hjælpe mig med at give navn til de ting, jeg tæmmer, men lige den her, den tror jeg bare. Oh. Sådan der. Hvad siger vi så? Spire Vip er nu min lille ven. Så er jeg ikke helt alene her. Men vi skal faktisk også have et stammenavn. Og det har jeg faktisk tænkt lidt på. Nomaderne, og vi skal være badass stammen, det er der slet ingen tvivl om. Som, det her er jo PvP-server, så jeg regner lidt med, at vi skal ud og raid nogle af de andre. Men nu må vi lige se. Nå, vi skal lige se en gang. Hvad skal vi bruge for at lave den her Mortal & Pestle? Der skal vi bruge sten, og vi skal bruge læder. Jeg skal lige se, jeg skal lige ind og se, hvad jeg har herinde i huset. Det kan jeg faktisk ikke huske. Og vi skal også opgradere vores hus. Det kommer til at være en rimelig prioritet. Har vi ikke noget læder? Jo, det var ikke meget læder, vi havde. Det skal vi så afgjort have noget mere af. Så var den der. Vi havde også en pisk. Fik jeg nu trukket den ned? Den havde jeg fået trukket ned. Godt. Mm-hmm. Se, så er spørgsmålet, hvor har vi noget, vi kan slå ihjel, som kan give os lidt læder. 15 stykker skulle vi bruge. Vi havde 3. Der. Sådan, det er meget nemmere at lige bedøve dem, og så kan vi lige... Oh, okay. Det sagde jeg lidt for hurtigt, men er det meget nemmere. Hvor blev den af? Sådan der. Der er heldigvis sat lidt ekstra resource collection på serveren. Og det er, når man laver YouTube, så er det altså... Så har jeg jo ikke tid til at drøne rundt i 10 timer for at samle materialer ind. Det er der heller ikke nogen af de andre, der laver YouTube, der har. Så derfor er det nødvendigt at... og stille, pille lidt ved indstillingerne på serveren, for det ikke skal tage for lang tid. Sådan der, så skal vi have noget sten.
Jeg kan fjerne den her, der står lige ved mit hus, for eksempel. Jeg kan se, at mine tools, de trænger også til at blive repareret. Kan jeg reparere den? Det kan jeg ikke. Jeg mangler et eller andet. Lad os lige gå ind her. Men vi skal opgradere vores hus, så vi ikke... tager vi lige det hele her, så er jeg sikker på, så kan vi... Kan vi ikke... Hvorfor kan vi ikke reparere? Hvad mangler jeg? Sten, flint. Sådan der. Hvad mangler jeg nu? Ah, der er jo ikke nok sten. Det har vi nu. Nu vejer vi bare for meget. Fremstil genstand. Sådan der. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad jeg skal bruge for at lave cement i. Så smider vi lige noget af det her, vi slår rundt på over i her. Og det er der ingen grund til, at vi har med. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Det der kunne være, at jeg lige skulle bruge det. Og det kunne være, at jeg skulle tage en lille smule træ med. Og har jeg ikke lavet mig et bålsted herinde? Kan jeg næsten ikke forestille mig, at jeg har ikke noget bål. Eller havde jeg bål, og så har det blevet ødelagt også. Hvad skal jeg bruge for at lave bål et sted? Jeg mangler... Sten, flint, bla bla bla. Vi skal lige have... lavet os noget mad. Det spoiler vildt hurtigt herinde. Maden. Sådan der. Så sætter vi det her over. Fik jeg måske også flyttet træet. Sådan. Brug genstand. Og sætter bogen her. Så må vi lige se en gang. Ja, det gjorde jeg. Fedt. Vi skal ikke have så meget træ. Træ er en knap ressource. Den skal man faktisk lige... Det skal man faktisk lige ikke... bare... smide væk. Sådan der. Så kører den, og så tror jeg faktisk, at jeg lige går herop, og så smider min mortar og pestle herop. Ja, ikke fordi jeg tror, det er meget mere sikkert herop, men... Okay, lad os så se en gang. Hvad kan vi så lave herinde? Hvad skal vi bruge til det? Nej. Keratin. Fordømt. Hvor får vi dog det fra? Suk. Jeg tror, at vi skal have tæmmet os et eller andet dyr, som vi kan ride på. Hvad skal vi se? Jeg er næsten lige glad med, hvad det er. Vi lader lige sadlen til den her. Sådan der. Så tror jeg, vi skal i gang med at prøve at tæmme. Vi skal lige have samlet nogle bær, og så skal vi have tæmmet en... Skal vi nok også have også noget tøj. Det er måske en meget god idé. Vi har stadig body med her. Så kan vi også, det kan vi lige, fordi samler vi begge dele, så må vi se, om vi kan få den her tæmmet ned. Så vi kan have noget at ride på. Jeg er ikke sikker på, at den overlever så længe. Det skal man nok lige være klar over. Det bliver nok ikke en, vi har i 100 år og en madpakke. Fordi det er noget med, at der kan godt være farligt, det har jeg jo konstateret. Og vi risikerer, mens vi er lukket ud af vores dyr, de er long gone. Hvordan så det ud? Havde vi nogle bær? Ja, vi har fået lidt bær også. Jeg er faktisk lidt ligeglad med, hvad level du er, homie. Okay, kom så ned med dig. Ja, jeg kunne selvfølgelig også bare gå over, og så kunne jeg bruge min bue her. Det var lidt fail. Godt, det ikke var lige var et eller andet farligt, der kom ind fra højre side der. Nu. Fald nu ned, din abe.
Okay, den skal godt nok have mange pile, synes jeg. Det er kun level 40. Sådan der. Sådan der, venner. Så kan vi putte dem her over. Og dem her, og dem her. Dem der. Sådan der. Hvor er vi i forhold til vores hus? Det skal vi lige holde øje med. Nu kommer vi jo til at løbe lidt. Så. Vi bor derovre et eller andet sted, ikke? Jo. Det gør vi. Det gør vi. Åh, de er altså seje, de der. De her store banditter her, som jeg har glemt, hvad hedder. Morellatops. Nå. Det tager for forholdsvis kort tid, men skal vi ikke sige, at jeg vender tilbage, når jeg har et tema, eller hvis der sker et eller andet fantastisk spændende. Så vi ses lige om lidt. Jeg er tilbage igen. Vi skal have en masse læder, hvis vi skal kunne lave den der sadel der. Jeg har lavet nogle almindelige pile, og ryger ham her altså ned, håber jeg. Vi er heldigvis ikke så hurtige. En 32 ankylo. Det kunne godt være, at jeg skulle have brugt ham. Men jeg håber lidt, at min parsav hygger sig derovre. Hold da op, nu skal jeg have mange pile. Det er meget fint det her med, at der er kommet DPS på, så man kan se, hvor meget skade man gør. Åh, oh, det var ikke så godt tænkt. Det var meget lidt godt, det der faktisk. Hold da. Okay. Okay, okay. Ikke så godt. Jeg skal lige have mig noget flint, tror jeg. Hurtigt noget flint. Der mangler strå. Er den på vej? Den kommer sikkert garanteret stadigvæk efter mig. Den bandit. Ja, ja, den er lige der. Hvordan ser det ud? Det var ikke så godt det her. Nå, men jeg hygger mig videre. Vi ses om lidt. Og jeg er tilbage igen. Jeg fik lige samlet de ressourcer, så jeg kunne lave nogle flere pile. Nu må vi bare se, om min bue holder længe nok. Det er selvfølgelig også rigtig amatøragtigt, at jeg starter med at ikke have nok ting med. Sådan der. Level 32. Jeg fik også lige et level. Nu skulle vi gerne få... Åh, oh, og kerti. Ah. Ej, det var faktisk rigtig godt. Vi skal da have slået nogle flere ihjel af dem her. Og en masse læder. Kan vi lave sadlen nu? Det er jeg lidt spændt på. Hvad mangler vi nu? Vi mangler fiber. Det er nok det mindste problem. At få fiber. Sådan der. Hvad siger vi nu? Mangler stadigvæk lidt fiber. Men vi fik keratin også, og det er rigtig, rigtig dejligt. Så kan vi snart få lavet vores... Sådan der. Nu tror jeg, vi kan lave sådan. Yes. Ah. Og lad os så komme over og se, hvordan vores parasauer har det derovre, fordi det har jeg slet ikke styr på. Sådan der. Og vi fik et level. Jeg så lidt af Comkeens video, og jeg kunne se, at hans første video, den har jeg set lidt af, og jeg kunne se, at han brugte point i Fortitude. Det kunne godt være, at man skulle undersøge lidt, om det virkelig er noget. Jeg synes, jeg prøvede det i sæson. Vi har fået også en parasauer. Yes, yes, yes. Og den har fået levels allerede. Fedt, fedt, fedt. Den skal bare have noget. Ja, den skulle have lidt liv, og så skal den have... Så skal vi se her. Så skal den have noget... Movement speed, når det er. Ja. Så er vi bare så meget klar her, kan jeg se. Fedt, fedt, fedt. Og der er også noget med, at vi i vores inventory har faktisk et skin. Yes. Sådan der. Nu ligner vi en rigtig Dr. Livingstone. Okay, vi skal helt klart have brugt movement speed på den her. Men vi skal... Nu er vi blevet lidt mere mobile. Det er meget rart, det her. Kan være, at vi skal se, om vi kan finde noget andet. Jeg ved ikke, de her store banditter her. Jeg ved ikke... Jeg tror, vi skal have styr på at få lavet... Ja, hvad er det, jeg vil sige? At vi får lavet nogle flere buer. Det var det, jeg vil sige. At vi skal have lavet nogle flere buer. Åh, der er en ankylo mere der.
Sådan der. Ja, du står bare der og hygger dig. Hvad level er den her ankerlo? Jeg skal lige... Hvad, bue? Kan vi lave en bue? Det har vi garanteret ikke lært. Nu fik jeg jo den der. Har vi... Ja, vi laver også bolagen der, for den kan være meget rar at have. Der. Sådan der. Og hvad kræver buen? Kan vi lave en bue? Nej. Vi skal have en masse fiber. Vi skal have meget mere fiber. Godt. Det får vi lige fat i. Sådan der. Hvad level er du? 12. Yes. Så vi skal jo have samlet sådan, så vi kan få lavet os en lille brønd. Fordi selvom jeg har ikke tænkt mig at blive boende her ret lang tid. Vi skal ned til noget rigtigt vand. Så min plan er lidt, at vi får bygget sådan en form for base her. Og så en lille starterbase, og så fortsætter vi bare derudad. Skal vi bygge en bue nu? Yes. Sådan der. Og kan vi reparere den, vi har måske? Okay, hvorfor kan man ikke det? Man bare kunne reparere sådan der. Sådan. Og så har vi lavet en bue mere. Sådan der. Det bliver til Trank Arrows, som vi ikke har så mange af. Og hvad kan vi så? Kan vi lave nogle flere pile? Hvad mangler vi? Vi mangler strå. Og så skal vi have noget mere flint. Strå, det kan vi få fra kaktusserne. Jeg vil godt have nogle flere pile. 20 pile, det er lige under kanten. Det der kaktussap, det kan man faktisk få... hvad hedder det? Få vand ud af. Jeg tager mig lige en tår, jeg tror nok, de her, de kan altså godt tørre ud på et tidspunkt. Det synes jeg har hørt noget om. Så tager vi noget flint. Vi har noget flint herinde. Vi har masser af flint herinde. Sådan der. Og så fremstiller vi bare en masse pile her. Og så skal vi have nakket den der, fordi vi skal have noget kajtin, så vi kan lave cementing paste. Hvor meget skulle vi bruge for at lave den her brønd der? Vi skal bruge cement din 15. Jeg har faktisk lige glemt. Det skal vi lige ind og se bagefter. Det er derfor, jeg bruger point i movement speed. Det er fordi, så er det meget nemmere at både tranke dyr ned og stikke af fra dem. Slå dem ihjel. Om lidt, så tror jeg, at man har fået pigen, og så begynder at stikke af. Så er det easy kill. Ja, det her er også god XP. Sådan der. Yes. Og det fik vi også et level ud af, apropos easy XP. 5 keratin. Jeg vil godt have lidt mere keratin. Spil. Nå, lad os gå ind og se, hvor meget vi rent faktisk har nu. Og så kan vi lige give os. Jeg vil godt lige op på 200 liv. Og så kigger vi nok på nogle andre stats bagefter. Det var... Hvor satte jeg den nu hen? Jeg satte den ovenpå. Det var rigtigt. Jeg skal lige se en gang. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge... 4. Det vil sige, at vi skal have 60 keratin. Og så skal vi have en masse sten. Vi kan begynde at putte det over i. Der. Sådan der. Men vi mangler... Vi skal have fundet et par ankologer mere. Før vi kan bygge den her waterwell. Hvordan ser det ud med det her? Kan jeg bygge nogle flere pile, og hvad mangler jeg? Jeg mangler fiber. Fiber igen. Ja, min lille ven. Betyder det der, at du sidder der og larmer deroppe, betyder det noget? Det er noget med, at de giver signal, når vejret skifter. Det kunne godt betyde et eller andet, det der. Måske. Jeg tror ikke, vi skal for langt væk fra vores hus lige nu. Ja, kan I se, den står også der, og er fuldstændig op at køre over et eller andet. Det er godt, hvis I giver signal, venner.
behøver måske ikke give så meget signal. Sådan der. Husk i øvrigt at trykke et, på like-knappen, hvis det er, at du godt kan lide de her episoder her. Det glemte jeg da helt at sige i indledningen. Det er fordi, altså, så meget op at køre. Det lader lidt til, at I synes, det er sjovt at se på det her nye ark her. Det er jeg rigtig glad for. Det er altså lidt sjovere at optage noget og lave noget YouTube, som folk synes er fedt at sidde og kigge på. Det er altså også et virkelig awesome spil. Sådan der. Nu får vi da nogle pile. Okay. Åh, prøv lige at se. Ser det bare fedt ud, eller hvad? Nu kommer der sandstorm i hvert fald. Hold da op. Hold da op, min sandstorm. Åh, hvor syre. Gå ind og beskyt dig mod sandstormen. Der er noget med, at man også kan samle noget silke op og lave et telt. Det har vi ikke lært. Ja, du står dernede, og du har ikke fået noget navn. Husk at skrive en kommentar, hvis I har vil give den et navn, men vær opmærksom på, at det ikke er sikkert, at den lever så længe. Okay. Jeg er gået indenfor. Det hjælper bare ikke en ting. Eller hvad? Eller skal jeg bare være herinde? Nå, ved hvad? Jeg tror faktisk, at den her episode allerede er ved at blive rigelig lang. Hov, hvordan får jeg dig? Buddy? Hvordan får jeg smidt min ven? Du sidder der bare fast nu. Jamen, det var da fedt. Fedt. Tusind tak, fordi at I så med. Jeg glæder mig allerede til at optage næste episode herinde fra Ark Scorch Earth. Ha' en super fed dag, og I er som altid velkommen til at skrive en kommentar, hvis I har lyst til det. Og hvis du er ny på min kanal, så husk at subscribe, så du kan holde øje med alt det nye, der kommer fra mig i øjeblikket. Vi ses. Hey.